Ja, ja, 5 centimeter over. til vi er yngre. Ja. Men jeg mener jo til saft, til spisen. Til spisen, der giver det cirka et år. Nå. Ja. Hvor mange mand er vi her? Er vi 4 på ugen? 4, ja. På ugen kristen? Med kristen. Med kristen, nå. Hvor gammel det her stemvæk er, det ved jeg ikke, men det har I været i mange år. Men så fortalte de et gang, der hvor vidt det passer, det ved jeg ikke. De har ved sølvbrød her over Møl. Og så havde de besøg, og så var de hen og skulle se det hele her. Og da de kom herhen og se, så kunne de se, at skødt den var ved at brække. Så måtte de til at have kram i laver. Så har de fået den bygget af den tid. Men jeg kan ikke sige, hvad årstal det har været. Men den bruger de til at støve op for før, til de kunne få vand hen til vandjord. Vil de lukke til her, så højde der vand op, så kunne det gå langt med vandjord, for det kunne trække møl. Så kom vi hen her, Bo Ernst Hansen. Det er blevet bygget. Han er flyttet hen sidste sommer. Han har mekanikerværksted nede ved Golf, og han har kun skolekørsel nu. Han kører med 2 rutebiler, og så har han jo en minibus, og han har også lejebil. Taxa, som vi kalder det. Og det er derovre, hvor de biler står over. Det er jo kartoffelgrosserer. Det er Friedrich Gert. Han har jo arbejdet i nogle år med bare kartofler, og det jordbrug, det bruger han til kartofler, hvad han har. Hvor mange arbejder der derhen? Og han har vist 2 kvindfolk har han vist til job, sin kone og så en med, og så ham selv. Og her bor vores maler, ikke det her, men jeg tror nok, han holder op, ved jeg lidt. Den her vej, vi nu kører over, den kalder de Kronfen. Hvorfor det? Ja, det ved jeg, de er meget helt lige kendt. De må jo have het Kronfen, dem lå over den anden side af vej. Og derfor har de givet de navn. Jeg ved så ikke, hvor de kommer ved sådan noget. Men det er jo kommunen, der har givet navn sådan set. Vi har jo protesteret mod nogle af dem, men der var det jo forskellige skilt var lavet. Det er jo 3 år, nej, det er 5 år siden mindst. Og de er ikke opsat nu, derfor jeg kan ikke tro, de har været lavet det gange nu. Så har vi nogle nybygninger derinde også jo. Nej, det gør det ikke. Det gamle hus her, det bor Christian Gert. Det er altså en far til ham, hvor det kører ved Edvard Mus, jo. Du ved nok, vi snakkede jo om, det kom igen og gik ind i Møl. Det var jo ham, der bor her. Og nu kommer vi lige over til missionshus. Missionshus, det er blevet bygget i 20'er, så nu er... Hvad siger du? Nå, her ind til højre. Det var Lisbeth. Tag du hende? Nå ja, det var Lisbeth. Her bor Adolf og Lisbeth ind, jo. Det foran, lige foran her, det er missionshus nu. Det er blevet bygget af, jeg tror nok det er Luthers mission, det har i grunden bygget det. Det er befolkningen her omegn, det har ladet bygge. Og det bruger de stadigvæk nu til missionshus. Bageri og café har vi også her, hvor vi har mange aftener sådan at spille kort før i vores unge dag. Men det er jo ikke gået væk nu med det bageri. Vi har et bageriudsalg, men det er det eneste, vi har holdt i Rens nu. Bageriet er ved at få folk, kan han sige. Det ved sådan, hun vil lige med. Det næste hus, det er jo Slaughter. Slaughter er blevet bygget her først i 20'er, og det er Peter Langkort, det har køjtet. Det var altså den Slaughter, vi nu har, det er sin far, det har køjtet. Det har de haft nu de har vist haft lige været en 40 år skal de nok have haft. Det er en gammel mand, gammel var han jo ikke, da han køjtet. Han er boet der i godt et 50 år. Han hedder Jørgen Thomsen. Nu bor der en ældre dame. Hun hedder Jette Dovischeit. Hun har boet i mange år i Tønder, men hun er sådan
fra Rens, og hun har boet før i en ung dag, har hun boet i Rens. Hun har boet hen i det hus, som vi kaldte Vindhus derhen. Det har været hende hjemme i mange år. Men så har hun boet i Tønder, og nu har hun flyttet her til det her. Det har hun lige købt for 3 år siden eller sådan noget. Og gammel Roman, der har til at begynde med, det er der far og mor, de har boet her. Men der mor døde, så alle sønner, altså de meste af dem, de har i hvert fald gået i håndværk. Der er nogle af dem, der er murer, og nogle af dem, der er tømmer, og en han er snærker. Og snærkerværksted, det ligger herinde i det her hus her. Og tømmer bor her. Peter Roman, han bor her ved snærkerværksted. Og det hus, det var der ligger herovre ved højre side, det har vi mit hjemmen. Det flytter til 21 i det her. Sammen med Sofie. Nej, med min far og mor. Min far han har et sejlerværksted i den ene før. Men det blev jo alt, de første blev småt tider, så lavede det begyndte et sæltøj selv, så blev min far jo for mig noget væk. Det var en lille manufakturhandel, hva'? Ja, det er jo malerkuen, det har sådan lidt. Og så er det krog derovre. Ja, det er jo et gammelt krog derovre. Det har været krog i mange år. Jeg er helt til efter 45. Når 45, så når jeg klipper over, så skulle de søge om at få koncentration igen for at fortsætte. Og de skulle have samlet underskrevet, og det gør de, men de lavede bare den fejl, hvor de gik ind og sagde og spurgte af, og de sagde, ja, vi kan godt skrive under, men vi kan ikke skrive, vi kan bare selv skrive. Så skrev de bare, men det blev altså ikke godkendt. Og så fik de lidt med. Og det hus her lige over til højre, det har været købmandsforretning til sin tid. Det er holdt op til 1. oktober sidste år, og det er kun indlevering af post nu. Det kalder vi sådan set et posthus. Det er både Asmus Lorentzen ind, og han har postekspedition. Men det er kun om lavet er det 2 timer. Nej, om lavet er det 2 timer om formiddag, og de andre dage er det 2 timer om eftermiddag, til vi kan komme derind. Og nu er vi omtrent der, hvor vi begyndte igen. Så har vi kun lige et par... En mindesten. Ja, en mindesten, den har vi her lige. Eller genforeningssten, som vi kalder den. Og vi har jo også flagstående deroppe, og hvis der er noget særligt, så hver flag jo har et sted. Sådan til folk, de kan se, når de kommer til Rens, til vi også kan have så flag i Rensen nu. Ja. Og det er over dem, der bor jo også 2 rullmænd over. Den ene han her Øjsjen, og den anden længere ned, han her Heinrich. Og så kommer vi hen til benzintanksted, og det er Golf, og det er både Jan han her, Detlef Gert, det er en svigersøn til Ernst Hansen, som er så, der har tegnet skolekørsel. Han er her, siden Lons Hansen har bygget det. Ernstes far har bygget det for, ja, jeg tror nok det er sidst i 20'er, har han bygget det her. Så det er der i hvert fald så gammel. Og det næste tankstation, det er jo en Esso. Og den er jo bygget for, hvad kan det være, Hans? En havsnesår siden. Ja, så når en havsnesår siden er den blevet bygget. Og det er igen det her, Hans Jensen, der bor det. Han er ude og gas. Ja, og han har jo også gas med. Men han er mekanikerværksted, det har de ikke så meget arbejde med, men han har begyndt at købe biler op og reparere dem og stille dem. Kan nok se, at der står nogle biler til salgs ved ham, jo. Er det nok til 2 tankstationer? Ja, det er det jo, men de har jo lavet den fidese ved Røbæk, har de flyttet skilt om, til de kører over Tingle for at komme til Tønder nu. Men skønt det er 2-3 kilometer nær den her vej, og hvis folk ikke bliver ved at køre den vej, så vil det for lidt til tankstationer, for de kunne nok mærke, Hans Jensen, han kunne ikke forstå, hvor det kunne være, at ingen biler kom med, så kører han jo det ud og se. Så han jo, de havde tegnet skilt væk og vendet om, til det gik af det Tingle, i stedet for er det Savsborg den vej indad, som de plejede at køre før. De havde tegnet fra hovedvej 8. Og her slutter vi med det Ja. gamle vinhus nu. Ja, så kom vi hen over hjørnet igen, hen til det gamle vindhus. Og når vi er der forbi, så kører vi hjem til Sofie. Ja, jeg tror vi får olien i stedet for frokost. Det tror jeg nok, det er blevet lidt sild med frokost. Hvad er olien? Olien, ja, det er middagsmad, vi ikke kan forstå det.
Men en tænker jo alle år til, at han har en med, der ikke kan forstå dansk. Og vi snakker jo, at det er skrevet her. Vi snakker jo, som det passer vores jo. Og så er vi hjemme. Og jeg kan nok sige om, de er lidt lange i hovedet. De er så lange i hovedet, de er så hungrige til det gav vidt. Hvad? Har du slukket apparatet nu?